selvfølgelig sender vi dig. Som jeg har sagt med det der, der er jo heller ikke nogen, der vil acceptere, at vi skal syne en gammel bil, der skal synes hver anden år. Jo, jo. Det er sådan, altså kan man sgu ikke køre rundt på vejen, og jeg har sådan en lige at bo, jeg kan ikke bo. Man kan ikke putte væske i sådan en bolig, uden at man kan få langt af de bliver synet. Vi kan sådan ikke komme der til nogen. Det er sådan et redskab, jeg godt kunne tænke på. Det kan lade sig gøre. Så sidder jeg omkring sig. Ja, ja.